Så har vi fået hentet honningen ind fra bistaderne. Sonja står her og skraber vokslåg af. Det er fordi den første runde, man... Jeps, den skal ikke være alt for ønske. Nej, det var fint. Så første gang man slynger, så skal det ikke være 100%. Så skal det bare være sådan rimelig hurtigt, så vender man den om, og så kan man kigge. Og Lea, hun styrer selve slyngningen her. Jeps. Sammen med pigerne. Sammen med alle vores gode hjælpere. Hvad er det der? Lille kamera. Jeg filmer lige en lille smule, så man kan se, hvad det er, I laver. Filmer du imens jeg er i gang med at tale? Det gør ikke noget. Det er bare hygge. Okay, Cornelia. Og så giver du den gas igen. Jeg tør lige mine fingre. Det er altså ikke noget kamera. Ej, det er en lidt mærkelig kamera. Det ligner nærmest en termometer. Så. Meter. Må jeg godt lige få en hele. Lige et øjeblik, du skal lige vente. Jeg skal lige filme her, at Cornelia, hun slynger honningen ud af tavlerne. Hey, what? Hvad er det lille? Hvor er I gode, piger. Det er fint nok, I må bare snakke. Ja, ja. Sådan der. De første 20 kilo Flot buske. hælder vi op i en tappespand. Flotte blomster er det. Nej, de er buske.